Og Naja, nu får du mit kort. Ja, bare hit med det. Nu er der bestilt briller. Vi skal lave... Du får mit dankort. Ja! Oh my god! Hej alle sammen, velkommen tilbage til min kanal. Mor. Ja! Hvordan har Naja det med hundelort? Naja, hun hader hundelort. Skal vi så ikke lige prøve at lægge den her ind på hendes værelse? Det er det, vi skal. Se, Mini! Mini! Oh. Er det din lort? Nej. Så, ned med den. Ej, nu kommer der også spræk op. Hvad er det? Er det dit lort? Yeah. Ej, så havde den jo spist det. Imens vi venter på, at Naja hun kommer hjem fra skole her, så kan vi lige forklare, hvad der skal ske i dag. Fordi det er en stor dag i dag for Naja. Fordi Naja hun er jo blevet konstateret halvblind. Altså, virkelig. Ej, nu, jo, du kan da ikke sige det sådan der. Jamen, det er rigtigt. Jeg sidder og siger, at det er en stor dag for mig. Jamen, det er det også, fordi at vi skal ned og have... Vi skal lige ned og have tjekket hendes syn igen. Og så skal hun have nogle nye briller. Du kan ikke sige, at det er en stor dag, fordi hun er halvblind. Min datter, hun skal ned og have briller. Hun skal ned og have briller, og så slipper hun for hovedpine. Så kan hun se noget igen. Og Naja, hun har altså brokket sig i lang tid over, at hun har hovedpine. Og jeg har bare været sådan der, jamen det er lige meget. Men nu har I fundet ud af, at hun har et dårligt syn, og det bliver fikset i dag. Kan du fortælle, hvorfor det også er en stor dag i dag? Ja, det er fredag. Det er weekend. Og I må langt om længe få noget vin. Mm. Jeg har allerede taget flasken frem. Kan du ikke lige fortælle det andet mega spændende, der skal ske, udover at I skal drikke vin? Der kommer X-faktor. Ej, hvor er I neden? Der kommer håndbold. Ej. Det er også en stor dag i dag, fordi at Naja... Åh, ja, Max og Leila også kom hjem fra Afrika. Men udover at Max og Leila lige er kommet hjem fra Afrika, og Naja skal have briller i dag, så får Naja også mit dankort i dag. Og jeg lavede præcis den samme video for 4 år siden. Hvad hedder Danmarks dronning? Dronning Margrethe. Rigtigt. Yeah! Oh, jeg fik hun! Og sidenhen er det blevet en af mine mest populære videoer, og flere har efterspurgt, at jeg skulle gøre det igen. Og fordi at Naja alligevel har planlagt en shoppetur i morgen, tænker jeg, at det er et perfekt tidspunkt at overraske hende igen med mit dankort. Og det passer jo bare perfekt, fordi Naja har faktisk planlagt, at hun skulle ud og shoppe i morgen. Og næste gang, der blev det truck, og det skal have morgen dankort. Hvad? Nej. Mor, kan du fortælle, hvorfor du står med en send-up i hånden? Vi vil gerne lige have gjort den der hundelort lidt mere rigtig. Ja, og Mini har rigtig meget tyndskid. Så ej, er det ikke ulækker? Hej, Naja. Hej, Morten. Det er så lang tid siden. Så vi kan endelig foregås. Snowy. Ej, du ser meget snowy. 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 Nej, hvad er det? Hvad? Hvad er det? Ej, Mini har skidt. Nej, hvad? Hallo, ej, det ligner, det både er lort og præk. Ej, nej. Jamen, det er jo gul også. Men det er, når hun kaster op. Ej, hvor ulækkert. Ej, hvor er det klamt. Ej, hvor ulækkert. Hvorfor har du sendt mit værelse? Mini. Puha. Nå, men nej, det tør du lige op. Skal jeg tør det op? Ja. Nej. Ah, det er fake. Ej. Men nu skal vi rigtig ud og hygge, fordi Naja, hun skal have briller. Nej, det er ikke! Hallo, har Naja ikke lige lagt make-up? Ej, Naja, du har ikke tid til at skifte tøj. Naja. Nå, Naja, hun skifter tøj åbenbart. Det ser ud til, at vi kommer for sent til optikeren. Mor, kan du lige fortælle, hvor stor en styrke Naja egentlig har i sin øjne? Vi blev lidt chokeret, fordi hun fik jo... Jeg skulle lige nødt til lige... Hvad? Hvad sker der nu? Hvordan har du også bare tur at køre med det der? Altså, Naja hun fik jo dryppet hendes øjne. Og det betyder, så slapper øjnene af, og så kan man lave sådan en rigtig måling. Hun har plus 5 på højre øje, og plus 4,75 på venstre øje. Ja. Det er virkelig meget. Jeg tror, jeg har 2,25 i mit øje. Men hun skal så kun have briller med styrke 3,5. Kun? Jeg gik fra 0,1. Vi er nu ankommet til Haderslev. Men hvis der er noget Haderslev har, så er det tilbudsskilte. Hallo, er det bare alle butikker, der har tilbud? Det er jeg ikke vant til i København, med de københavnerpriser der. Der sætter vi gerne priserne op. Ja, det skal lige sige, de var jo billige, inden det blev tilbud også. Må hun tage alt, hvad der er gratis? Hvad var det lige, du puttede i lommen der? I hapser bare alt, hvad der er gratis? Det er jo pinligt, det her. Wow.
Ej, de klæder dig. Du ligner ham der fra Dexter's Laboratorium. Nu er der bestilt briller, og vi starter stille ud, og så bygger vi os op af, til du rammer 5 i styrke. Fordi man må ikke bare starte med styrke 5, fordi så bliver man helt forvirret ind i hovedet. De var faktisk ret chokeret derinde. Ja, de var sådan... De var meget chokeret. Var ved at ringe til øjenlægen og alt muligt. De kunne ikke forstå, hvorfor hun pludselig var stedet så meget. Ja. Du ved jo godt, du skal ud og shoppe i morgen. Du skal ud og finde konfirmationskjole. Ja. Du skal ud og, jeg ved ikke hvad du ellers skal købe, galakjole. Og jeg vil gerne bidrage til din lille shoppetur. Så derfor, så skal vi lave noget, som vi har lavet før, som fik rigtig mange visninger. Vi skal lave, at du får mit dankort. Endnu en gang. Og for gode minders skyld kommer vi til at gøre det på samme måde, som vi gjorde sidste gang med spørgsmål. Men den her gang med et lidt større beløb. Så kan du huske, hvad vi gjorde sidst? Ja, der skal jeg svare på hans spørgsmål. Der er 20 spørgsmål. Ej, Morten, de må ikke være svære. Jeg vil sige, der er lidt... 4 plus 4 er maksimalt. Okay, jeg kan sige så meget. Der er 20 spørgsmål. Du får 500 kroner per svar, du svarer rigtigt. Oh my god. Ej, det er sygt. Hvor mange penge kan du så vinde, Naja? Ej, det ved jeg ikke lige. Hvis der er 20 spørgsmål, og du kan få 500 kroner per... Ej, jeg kan bare mig forvirre min hjerne allerede nu. Hvis du nu har 10 spørgsmål, og du får 500 kroner, hvor mange penge får du så? 5.000. Og hvad så på 20? 10.000. Ja. Hvad er hovedstaden i Norge? Ej, det er ikke nok. Gør det. Ej, nej, det kan du godt. Oslo. Yeah! Ah! Hvor kommer ost fra? Mælk. Ja. Er det rigtigt, eller smart? Man kan jo også lave gedeost, ikke også? Ja, det er faktisk det fint, så. Hvad hedder vores konge? Frederik. Godt. Yeah! Hvad er 2035 plus 2? 2037. Wow! Yeah! Det må ikke blive højere end det regnestykke. Det må ikke være værre end plus 2. Vi er allerede på 2.000 kroner, Naja. Er solen en stjerne? Ja eller nej? Nej. Forkert. Nej. Det er da en planet. Hvad? Nej. Hvad er 7 gange 12? Nej, mor. Okay. Se, 7 gange 10, det er jo 70. Mm. Og så er det bare lige 70 gange 2. Nej. Du har 10 sekunder tilbage. 10. 9. Nej, hallo. 89. Nej, det er forkert. 87. Nej, ej, hallo. Nej, jeg godtager den ikke. Okay. Hvordan koger man spaghetti? Man tager en grød, og så tager man vand i, og så skal det jo koge. Og så tager man spaghetti ned i. Rigtigt. Hvem er sangeren bag sangen? I came in like a wrecking ball. Nej, det kan jeg ikke. Du skuffer så meget, hvis du ikke kan den her. Er du klar over, det gør ondt i mit hjerte? Bloody Mary. Hvad? Bloody Mary, det er en drink. Hvor kender du egentlig det fra? Jeg ved ikke. Miley Cyrus. Kender ikke. Nej, nu stopper I. Har I aldrig set Hannah Montana? Yeah. Må det din skyld. Okay, hvad står DSB for? To. Hvad står bogstaverne for? Drøm. Så. Drøm så bredt. Godt gæt. Det var overhovedet ikke tæt på. Det står for... Danske statsbaner. Hvilken farve får man, hvis man mixer gul og blå? Det har jeg aldrig kunne finde ud af det der. Tænk dig. Lilla. Ej, det er svære, når jeg... Grøn. Ja, med dit første gæt. Det er bare... Ja, det er det, når man siger noget for hurtigt. Hvilken by er Danmarks næststørste? Aarhus. Yeah! Hvilken farve er flodhestemælk? Sikkert sådan godt. Det er jo ikke hvid. Det er lyserød. Lyserød? Er banan et bær? Nej. Jo. Hvad? Kan en elefant hoppe? Ja. Yeah. Hvorfor kan de ikke hoppe? De skulle da være fede. Hvad er fars fulde navn? Ej. Find nissen mønster. Yeah! Hvor mange dage er der på et år? 365. Yeah! Yeah! Hvornår har mor... fødselsdag? 8. oktober. Okay. Hvad hedder julemanden? Nikolas. Ja! Yeah. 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 Kan du nævne 3 bilmærker? Mercedes. Ja, ja, ja. Sådan. Det er min. Nej, nu skal du lige lade mig tænke. Ej, okay. Gælder op for noget. Nej. Okay, Porsche. Ja. Yeah. Tesla. Hmm? Okay. Yeah. Vi kommer altså til det sidste spørgsmål. Hvad trækker en fisk vejret med?
Sæt du lige munden. Har de ikke kun en mund? Men når de flyver rundt, så er det så... Flyver rundt? De bruger gælder til at trække vejret. Hvad er det? Når de deres haler. Eller ej, der. Ej, ej. Du har simpelthen tjent 5.500 kroner. Det er jo sygt. Oh my god. Så, vi skal altså ud og shoppe for 5.500 kroner i morgen, Naja. Det er dag 2, og vi er lige nu på vej til Vejle, fordi at Naja, hun har designet sin helt egen konfirmationskjole. Og jeg skal lige sige, at nu indeholder videoen reklame for Panayotis. Fordi det er der, vi er på vej hen, og det er der, Naja har lavet sin kjole. Vi skal alle sammen hen og se hende prøve de her kjoler her. Så hun har inviteret alle sine brødre, hele familien. Og så skal vi sidde og se hende prøve en masse konfirmationskjoler. Selvom der er 80% chance for, at hun nok vælger sin egen kjole. Jeg har virkelig glædet mig til at se dig prøve de her kjoler, Naja. Jeg forventer nok, at der kommer en lille tåremorgen. Jeg kommer til at blive rørt, det er helt sikkert. Og efter Naja, hun har fundet sin kjole, så skal vi ud og shoppe. Og jeg glæder mig så meget, det bliver virkelig fedt. Og Max, du har slet ikke sagt hej til den her video endnu. Max, jeg sidder lige og laver business. Hva? Bare så meget. Så venter vi kun på Dennis, og han kommer nu. What? Han har jo en sej bil. Hvorfor er hans bil sejere end din før? Og vi siger lige for sikkerheds skyld igen reklame nu, fordi at nu kommer der nogle clips med Nayas konfirmationskjole, og hun har jo et samarbejde. Vi er kommet ind til sådan et rum her, sådan et prøverum, hvor Naja hun kan gå ud der og vise sin kjole her og gå catwalk. Det var ikke helt sådan, det var til drengenes konfirmation, da de skulle prøve tøj. Nej, altså jeg føler, til min konfirmation, der gik vi bare ned i H&M og lige købte en skjort. Mor, har du forberedt dig på at græde? Ja, jeg forsøger lige allerede nu at... Nej, mor, du skal bare blive naturlig rørt. Ja, mor, du skal gøre det naturligt. Ja, ja. Det er ikke første gang, jeg ser den konfirmationskjole. Nej, men mor. Men i dag er, ja. Har sådan noget her, hvor det er inderkjole, og så har vi sådan en yderblonde her. Mm-hmm. Okay. Nu tror jeg jo, det er sådan, at jeg tror ikke, at hendes brødre ved, hvordan Nayas kjole helt ser ud. Gør I det? Nej. Overhovedet ikke. Så det kunne være sjovt, når du kommer med den, at du ikke siger, det er Nayas. Så skal vi prøve at gætte, hvilken en det er. Oh my god. Måske synes jeg, at ærmerne er meget lange. Men ja, det bliver svært at spise tomatsuppe med de ærmer der. Wow. Ej, den er pæn. Det er den, du har lavet. Ej, det er den, du har lavet, Naja. Det er i hvert fald, den er nok... det er nok en af... Jeg ved du heller ikke, men... Hvad prøver du at sige? Nej... Den der, det synes jeg også, at det er den bedste indtil videre nu. Okay. Det er noget helt andet. Det er ikke så vildt. Den skal du ikke have på, den der. Er det en lille tåre, jeg ser det her før? Nej, nej. Kan du ikke afsløre, om du har haft din kjole på nu? Jeg har haft den på. Du har haft den på? Så er det den der. Det er den der. Det kan ikke være andre end den der. Er det den der? Ej, den er altså pæn. Den har du designet, eller hvad? Ej. Jeg har lagt alle detaljerne der. Det der. Wow. Det her. Wow. Reklame. Så fik vi styr på Nayas kjole, og som forudset, så endte det med, at hun valgte sin egen. Det var mega fedt at se hende prøve en masse kjoler. Det blev en Naya-kjole. Nu skal vi videre, og nu skal vi hen til et storcenter, fordi at Naya, du skal ud og shoppe. Yeah. Vi er ankommet til Kolding Storcenter, og Naya, nu får du mit kort. Ja, bare hit med det. Hvad lavede du, mor? Jeg vil nok godt have haft det. Er der en butik, du vil sigte efter? Altså lige frem for mine øjne, hvad de kan se, så kan jeg se en tøjbutik. Hvad med en PlayStation? Nej, så jeg tror bare, vi... Naja, du kan jo også købe en guldring til din far. Nej. Er det ikke en god idé? Nej, jeg synes, Naja skal give med dig. Ja. Far, du har ikke fået dankortet endnu, har du? Nej. Jo, du har sgu da. Jeg lavede sådan en video, hvor jeg gav jer mit dankort. I købte den der grill. Har vi købt den? Det var de... Nå, var det ikke en taknemmelighed. Selvom vi bruger flere timer på at lede efter det, som Naja hun har ønsket sig i storcenteret, finder vi desværre ikke andet end to par øreringe og en ring. Og fordi at Naja ikke bare skal købe noget, hun ikke vil have, har vi besluttet os for at bruge resten af pengene på online butikker. Jeg tager lige mit dankort igen.
Der er simpelthen sket det, at der ikke var alle de ting, du gerne ville have inde i Kolding Storcenter. Nej. Der var kun lige et par smykker. Ja, men de smykker er altså virkelig glad for. Det er virkelig nogen, jeg har ønsket mig i lang tid. Vil du ikke lige vise, hvad det er, vi faktisk har brugt de sidste penge på? Hvilket er ret mange penge egentlig. Morten har købt nogle oks til mig. Og, oks? Ja. Og, altså det ligner bare sådan nogle grimme træsko. Nej, Morten. Og de er virkelig gode, når det er mega koldt, og de er vandtætte. Ja, lige nu går hun jo rundt i sneakers i snevejr. Ja, og men det er jeg bare vil ikke give så mange penge for dem der, så det må hun jo bare gøre. Udover det, så har du fået sådan en her kjole. Ja. Den har du faktisk også ønsket dig. Og Morten, det er ikke bare en kjole, det er nemlig en skimskjole. Oh my god, aha. Det ved jeg lige, hvad er jo. Det er nemlig en kjole, der sådan former sig helt til sin egen krop, så man får nogle rigtig fine former. Og ja. Det er også en kjole, jeg har både ønsket mig til jul og til fødselsdag. Og så har vi nogle sko, og det er simpelthen min konfirmationssko. Fordi at, jeg vil simpelthen have tema igennem det hele. Så den farve min sko er, den det her. Naja prøver at sige her, det er, at hun har købt et par sko, som passer til en snegle. Vi har den sidste ting, og det er sådan nogle hjemmefutte-sko, som Naja også har ønsket sig. Ja. Som også er fra ikke oks, nej. Nej, det er fake oks, ja. Er de fake? Ja. Og nej, det betyder altså, at du har brugt 5.595 kroner. Det har faktisk gået over beløb. Og tusind tak, Nulle. Det var det så let, Naja. Det har virkelig været nogle ting, jeg bare har ønsket mig så lang tid. Nu ved jeg godt, det er lidt ærgerligt, at vi ikke lige fik vist alle de her ting her i videoen, fordi vi har bestilt dem online. Ja. Men Naja, jeg tænker, du kan putte dem i en video, så I kan se Naja få alle de her ting ind på Nayas kanal. Så skud til Naja, mens også kanal! Men nu vil vi sige tusind tak, fordi I så med. Og hvor var det fedt at prøve det her af igen. Mega! I må like, hvis I vil se en part 2 med mine forældre. Ja tak. Ja, tak. Jeg vil gerne have en guldring nemlig. Hej. Ses! Hej.